tank. It's just something about it. And Russia 4.3 is fucking good. Also high tide though. High tire Russia is also really good. I can't wait to see the new tanks. I will buy the premium. But because I'm usually on... I'm not usually. I am on an Xbox account. So I don't know if I can transfer my full account over to PC yet. So I'm not sure when it will be released for the Xbox. Even though I'm playing on PC, I don't have the same benefits as a PC player. I cannot pre-order stuff, which is really annoying. So I will give Guardian a message someday and ask them if they want to help me out, because they helped me out a lot. I know I will succeed a lot with the Russians. But that's not the point of this. The point of this is to level up the Americans. I'm not gonna play the Russians today. Not today's stream, but one of the other streams coming, I will be playing them. Lavem er skub med din kloven, man. Det bliver sikkert skudt, fordi du står og skubber sådan til mig. Ah, hvor lavt. Kill assist, næh. Hvad er det, en heli, eller hvad for en er det der? Hvad er vi at gøre her? Altså, kanonen er i hvert fald ude der. Den vi giver mig ekstra skud. Han er bag bygningen, er han ikke? Der er en derovre. Bare. Der er sgu også en dernede. Nu tager vi også lige af først. Ej, det var dårligt skud. Vi har en, der ligger bag huset derovre. Hvor? Skudt fra venstre også. Også. Der er en skud efter os. Udenbart ikke se ham. Upsi dups. Hvad var det for noget? Hvor er han? Jeg kan bare ikke se ham. Og dernede. I can't wait to play the Russian T-72. I love the looks and the sound of that thing. Yeah, I could probably do that. Why have none
trying to take over that point yet. Might as well just drive them there, trying to take myself. Oh, did my teammate just get leading? It's... I wouldn't wonder, it shouldn't wonder me if you actually one really hardcore player. Do you play this game often then? Since you asked me to play rank 4. I'm not like any super player or anything like that. I'm just a regular guy playing the game and really enjoying it. Even though this game gets a lot of critics, I think it's a really, really great game. Oh, not good, not good. So what have you unlocked, D3? Or died? Kinda wanna get that anti-air down so it doesn't kill our planes. 'Think we are spawn pushing now though. But there might be someone on this hill. At least. I can't believe he didn't see me. Whoa, that was a close call. Let's see if we can lie here behind enemy lines, taking them out once they progress further in. As long if they have terminals, you're gonna see me. Or if they use. Whoa, whoa, whoa. Fight kind of the same time. Yes. Oh, well, I'm pretty much done. Yeah. We could go for a bombing run. This plane is really great. To be honest, I think this plane is might be better than the other premium plane, the high type premium. For what it's supposed to do. Like, we can bomb the living shit out of that guy down here. Is he light or heavy? Oh, he's definitely heavy, isn't he? We got the bombs dropped. Let's see if they explode on him. Got taken down by that thing. Fik alligevel 4 kills i den her. Det er ikke helt tosset. Det er faktisk ikke. Men den kan parre der.
Uha, hvis vi lige er kommet lidt tættere på at kunne droppe de der bomber der inden der, så kunne vi godt nok have nailet ham der. Meget. Så kom på den side af byen først. Om på den anden side af byen. Det bliver... Altså... Det ser faktisk ikke helt godt ud... Wow, wow. Det ser ikke helt godt ud for os, fordi at... umiddelbart så har vi taget pointet, men... Men i forhold til alle dem, vi har mistet, så har de altså... Ej, shit, bliver vi bare spawn-trappet og alt muligt lort fra start her. Et eller andet gider lige, mand. Gider jeg lige. Lad da være. Lad da være. Jeg tror ikke rigtig, vi kan gøre noget her. Han ligger derude og camper. Ja, han gør. Jeg må lige markere det. Og sige med, der ligger en eller anden her, eller længere ude. Smoke, reparere den der, se om vi kan. Bum pum, nej. Han ligger med sin lille camper tank derude. Han ligger helt over på den anden side af mappen. Vi forsøger lige for, at han forsvinder. Nej, det gør vi ikke. Har vi overhovedet? Kan vi overhovedet til bum pum på? Og det kan vi ikke. Vi kan sørge for, at vi måske ikke han forsvinder helt. Så tager vi... Det er ikke en light armor, der kører der. Var han ikke en light armor? Vi kan prøve. Vi prøver. Okay, så vi har spawnet hernede. Og det er de selvfølgelig ved at tage. Jeg tror faktisk, vi taber den her. I sidste ende, fordi hvis vi ikke får taget den A-base, så har vi så godt som tabt. Og ham der ligger herovre i skoven og camper, han jeg lige lov for, han camper. Det er ikke skudt af min egen øje. Hvis de får ham dernede A, så kunne jeg måske lande dernede og tage den. Den første skal jeg have ham her væk, der ligger og camper herovre. Ham skal vi lige lede efter. Og han er herovre et eller andet sted. Antian er der. Han må... Deres camper, han ligger nok heroppe i den her skov her. Gør han ikke også? Det er hvad, vi kan tage den her Antian ud med raketter. Det kan vi håbe på. Før han begynder at skyde efter os. Han er dernede, ham der. Jeg skal bare have ham væk derfra. Han der. Så har de en anti-her derovre. Som vi også gerne vil have væk derfra. Han er herovre. Han skal bare bombes til oblivion. Vi har 8 raketter tilbage. Lad os sørge for, at vi rammer med dem. Fuck den, man! Vi har ikke flere raketter tilbage, så vi har faktisk ikke rigtig noget, vi kan gøre. Vi kan ikke skyde tilbage. Nej. Men vi kan sørge for, at han skyder efter os. Og teammate tager ham.
Nu prøver vi at kappe en helikopter. Kan vi lykkes at kappe en helikopter? Nej, vi nåede det ikke! Vi var så tæt på! Vi har én kampvogn tilbage. Det er nu. Nu eller aldrig. Vi har fået den skide spawn trapper væk. Angreb nu A-pointen. Tag nu af. Men der. I kan godt gøre det. Kom så. Jeg har næsten taget det med en helikopter. Jeg blev kun skudt af et maskingevær. En almindelig kampvogn kan overleve det. Så kan vi også gøre det. Kom så. Fuck, hvor er det godt, man. Det her gameclip skal ud. Det er hvad, vores femte gameclip. Det her gameclip skal ud. Jeg bliver nødt til at klippe det her til YouTube. Det er fandme for godt. Kan vi snuppe ham der? Lige gennem et skud for tiden, så er for, at vi vinder. Jeg vil gerne vinde den her kamp. Vi har kæmpet hårdt for det. Vi kan godt gøre det. Jeg tror på os. Han er helvis smadret ham der. Satans, vi har ikke mere spawn i, har vi det? Skal vi spawn i en jet? Vi er helt færdige her. Thank you.